Du synes ikke, der er ret her. Tror du, monsterne kan klare dig? Er der nogen, der kan forsvare dig? Ellers kommer de og tager dig. Shhh. Skeletter og vampyrer er frygtelige. Spøgelser er ved og styggelige. Din bamse vil de gerne tygge i. Leger du er så uhyggelig. Bøh! Det vil de dig. Jeg fik dig. Se dig omkring dig.